Jeg hedder Mikkel Meins Elkjær, og jeg er 25 år gammel, uddannet på animationsskolen. Jeg har tegnet hele livet og elsker at udtrykke mig visuelt. Jeg har et firma ved siden af, der hedder Sun Creature Studio, hvor vi laver tegnefilm, instruerer og fortæller historierne. Men udover det, så arbejder jeg her på Tjæle Efterskole og underviser de dygtige elever herude. Jeg startede med at være interesseret for animation, siden jeg kunne gå selvfølgelig, og begyndte så at lave tegneserier, og vi blev bedre og bedre til at tegne. Og da jeg fandt ud af, at det var det, jeg ville, så gennem min billedkunstlærer, så lærte jeg animationsskolen at kende, begyndte at træne op til at kunne gå der, lave klassisk tegning og tegne alt, hvad jeg så. Og på animationsskolen begyndte man så at finde ud af, hvordan det skulle bruges professionelt, og hvor sjovt det var at lave animation selvfølgelig. Efter uddannelsen, der stod mig og mine 2 venner og fik tilbudt en masse jobs rundt omkring i verden. Jeg var i Paris og arbejdede et halvt år. Vi besluttede os for at prøve lykken af og starte noget selv op. Og vi havde allerede lavet en tegnefilm, som var blevet set 2 millioner gange inde på nettet. Og så fik vi de her penge gennem Kickstarter, som var næsten 1 million kroner. Altså, hvad gør man ligesom 3 unge drenge med dem? Så der har vi lært igennem det at have et firma og lave tegnefilm og lave det, vi synes, det er sjovt. Det er meget normalt, at undervisningen herude på Tjæle Efterskole bliver fordelt ud over 2 lærere. En CG-artist og en animator, så eleverne får mest muligt ud af undervisningen. En almindelig undervisningsdag for mig, der kommer jeg ind og fortæller folk, hvad vi skal lave i løbet af dagen. Som regel der kan man finde på at lige starte ud med en ny animationsfilm, som er en anderledes stil. Men så plejer vi at gå igennem 2D-grundprincipperne, og når de kan dem, så begynder jeg så at undervise i at lave en scene og fortælle de forskellige ting, man gør i animation. Men ud af det, så kommer jeg også over og arbejder i computeranimation, 3D-animation. Man kan komme ind på animation, uanset hvor dygtig man er til at tegne, om man overhovedet kan lide at tegne eller ej. Det er for alle, men hvis man har en kærlighed for at tegne, så får man det klart lettere. Og så bliver det også mere interessant, fordi det er meget visuelt. Nogle af de bedste elever, jeg får ud herfra, de tager som regel videre på noget, der hedder Visuel HF, som er en del af animationsskolen. Og der bliver man trænet godt op til at have de evner, det tager for at komme derind. Kravene er høje, så man kommer helt klart ud og er trænet godt op til det, hvis man har det her med.